Hej, jeg hedder Heidi, og jeg sidder lige herude i mit lille telt og glæder mig til børneoase. For det bliver også børneoase i år. Det kommer bare til at foregå her på den her skærm. Og jeg har snakket med onkel Åge og Rebecca. De kommer også til at være med. Og så skal vi selvfølgelig synge sammen og høre bibelhistorier. Og Jesus og Helligånden af Gud, de er med. Er du med? Jeg glæder mig. Vi ses!